Deres majestæt, hvis de underskriver, så får de det, de altid har drømt om. Et stort kongerige. Jeg vil ikke risikere krig, Monrad. Men så har vi jo allerede her et problem. Hver vil den krig? Ich vil ind ikke. Hvis tyskerne skulle være så dumdristige at angribe, så gør de det første sommer. Så tyskerne har meddelt dem, hvornår de har tænkt sig at angribe. Kommer krigen? Hvad ved du, som andre ikke ved? Hvad ved du? Jeg tror, der er et stort, stort talent, der er gået til spil i det. Nej. 1864. Søndag kl. 20 på DR1. Du kan også se 1864 på DR TV, når du vil, hvor du vil.